Lokomobilen Trevor nød sit arbejde i præstens frugthave. Fuglene sang, og æblerne hang modne på træerne. Det var en dejlig dag. Halløj, Trevor, sagde James. Du ser lige så glad og skinnende ud som min røde maling. Det er jeg også, svarede Trevor. Hvad er det for en støj, spurgte James. Det er bierne, grinede Trevor. De er inde i de kasser der, der hedder bistader. De skal ned på stationen. Præsten siger, at hans bier laver god honning, og han giver nogle af dem til sine venner. Pludselig kom dieseltoget Boko forbi. Pas på, I to. Gør ikke bierne vrede, så stikker de jer. James brød sig ikke om at få ordre fra et dieseltog, så han tøffede af. Farvel, Trevor, råbte Boko og tog hen for at møde Doc på næste station. Bill og Ben, rangertvillingerne, havde travlt med at arrangere vogne, men de hastede væk, da de så Boko. Jeg kan huske første gang, jeg mødte de to, grinede Boko. Mine øjne var nær faldet helt ud. Edward fik dog sat en stopper for deres spøj. Edward er den eneste, der kan holde orden på de to, grinede Doc. Jeg kalder dem samtidig bierne. Et godt navn, svarede Boko. De er frygtelige, når de begynder at summe rundt. James rumlede ind. Hvad så, Doc, sagde han. Er du bange for bier? Det er jo altså kun insekter, så du skal ikke lytte til det store dieselskrummel. Han hedder altså Boko, og han skal ikke... Jeg er ligeglad med, afbrød James, om der så var 100. Jeg vil blæse røg og se dem summe afsted. Sum, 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 svarede Doc. Den næste morgen ankom James på stationen for at hente sine vogne. Passagererne var spændte og ville gerne kvikt ombord. Perronen var proppet, og dragerne havde travlt. Pas lige på, råbte han. Så var der ballade. Bikuben faldt og smadrede. Som ved et trylleslag var stationen tom. James hørte en velkendt summen. Bierne var for kolde til at blive sure, så de summede rundt om fyrbøderen, for at han skulle lave deres stade. Men det forstod han ikke. Heller ikke togføreren. Så bierne vendte sig mod James. Hans kedel var dejlig varm. Forsvind, forsvind, væsede James. En bi brændte sin fod. Au, au. Bien troede, James brændte ham med vilje. Så den stak James lige midt på næsen. Wee, fløjtede James. Han havde fået nok, ligesom sin fyrbøder og togføreren. Og de opdagede slet ikke, de havde ladet alle deres vogne stå. De prøvede alt for at slippe af med bierne. Først en tur på drejeskiven, men uden held. De prøvede at vaske dem af. Men bierne sad rigtig godt fast på James' varme kedel. Så prøvede de at ryge dem af ved at køre gennem en lang tunnel. Men bierne ville stadig ikke forsvinde. Det nytter ikke, James, sagde hans togfører. Vi må tilbage til frugthaven og hente et stade til. James' svar blev helt væk i al den summen. Præsten ventede nervøst på James. Da han ankom, summede bierne lige ind i deres nye hjem. Kom nu, James, sagde hans togfører. Nu trænger du til at blive vasket godt af. Senere samme aften hvilede James sig i remisen, da præsten kom på besøg. Tak for, at du reddede mine bier, sagde han. Det er synd, det ikke er jul, så kunne vi kalde dig for James med den røde tud. Alle grinede, selv James. Men i stedet for bestemte de at kalde James for flittig bi, og det betød, at han var mere nyttig end nogensinde.